Hej og velkommen til min kanal. Mit navn er Michael. Her på kanalen viser jeg dig, hvordan du bygger en professionel WordPress hjemmeside. Jeg viser dig, hvordan du bruger temaer som Divi. Jeg deler trin for trin guides med alt inden for AI, avatar-videoer til hvordan du starter din egen podcast. Jeg dykker også ned i SEO-værktøjer som SEOpress, så du kan optimere din hjemmeside og blive fundet på Google. Mit mål er at give dig de værktøjer og den viden, du skal bruge for at opbygge en succesfuld online virksomhed. Udover WordPress og SEO taler jeg også om, hvordan du laver dine egne videoer, affiliate marketing og den rigtige tankegang, som kan hjælpe dig med at få succes på nettet. Så hvis du vil lære mere om, hvordan du opbygger en online tilstedeværelse, skab din egen succes, så husk at abonnere på kanalen. Jeg glæder mig rigtig meget til at dele endnu mere viden med dig, så vi ses i næste video. Hej.